Hej, drenge og piger. Velkommen tilbage til endnu et Nerf Review. Nu skal I se, hvad jeg har med til jer i dag. Så er der en stor en her, dog. Hvis vi hører nogen i baggrunden, så er det bare nogen, der lige er ude og slappe af. Snak sammen. Så det skal I ikke tage jer af. Så lad os reload her. Jeg sætter dem sådan lige lidt hulter til bulter, som I kan se. Der er derfor i hvert fald nogen af dem, jeg er lidt i tvivl, om de vil passe dertil. Og det, der er cool ved den her, det er, at der er instructions right here. Hvordan man lader, hvordan man tager greb, og det hele. Og det er der faktisk ikke alle sammen rent faktisk gør. Men det er sådan en double break shotgun, så det man simpelthen starter med, der er både en her, og right here nemlig, så men for dette video, der vælger jeg at gøre sådan her. Som I kan se, så hopper den ud, så det vil sige, at du skal faktisk tage fat, og så breaker du den. Right der, hvis vi ser, om jeg kan køre den lidt tilbage. Som I kan se, så er den simpelthen åbnet, så det er bare at tage de to, sæt den ned i, right der. And here. Det bliver spændende for at se, om den egentlig kan klare skuddene. Og jeg er i tvivl. Lukker, og så klikker du hen simpelthen. Som I kan se. Så ved du hvad? I kommer faktisk med meget den her gang faktisk. Så lad mig lige starte med at få gjort sådan der. Og jeg skal lige have fat. Og ja, det er den nye holder, at jeg bruger nemlig. Og bare for en sikkerheds skyld, at de ikke ender helt derovre. Simpelthen. Så gør jeg altså sådan her. Just in case nemlig. Min er 1, 2, bare roligt, jeg tænker mig at fyre alle skuddene af. Det er helt sikkert. Men lad os lige snuppe ammunitionsskuddene. Sætter dem right der. Og så sætter jeg lige fødderne right here. Så I vil kunne se det igen nemlig. Der. Break open. Ligger ned igen. Den her gang, der snupper jeg de her. Så ned igen. There we go. Håber I kan se, hvad jeg laver. Så kommer I med her igen. Det er næsten ligesom sådan, hvad hedder det, oversavet. Jeg kan være som Max Payne, han rent faktisk bruger. Fyre prøver at fyre begge to af den her gang. Holy shit, den ene røg meget langt inde. Det var da voldsomt. Det må jeg godt nok love for, den røg der godt nok af pommeren til. Det kan være, at du slukker den ene af dem. Det er helt sikkert.
Sådan der. Og begge to igen. Lige i bunden. Så vi kan se den anden. Break open. Håber at den ikke skyder så langt over igen. Men jeg holder den altså sådan her den her gang selv, hvis jeg er lidt ude. Men hey. Perfekt. Igen. Men det var da dejligt, så den kan altså tage lidt forskelligt af dem simpelthen. Så. Ikke så langt den her gang. Men ellers så er det bare at samle op igen, så man er klar til endnu en runde. Men jeg skal nok komme over og få samlet den op igen. Lad mig lige se, om jeg kan få jer lidt tættere på den her gang. Lige rykke mig lidt tættere på. Og det var faktisk den. Den hedder godt nok det der Breaking Barrel Break EX-2. Men den er rigtig, rigtig fed. Du kan vælge at holde den med en ham, eller to, er du godt kunne tænke dig. Men den er rigtig, rigtig fed. Det er helt sikkert. Og jeg mener ikke, den kommer med det her. Jeg mener, det var fra noget andet, men I am not sure about it. Så men jeg kan i hvert fald rigtig godt lide den. Og det var simpelthen derfor, jeg tænkte, at jeg gerne vil dele det med jer. Lad mig lige se, om jeg kan få jer. Sådan der. Det finder i hvert fald bedre. Det er helt sikkert. Der er bare lækkert vejr. Og det var derfor, jeg tænkte, at hvor jeg skulle hellere lige få det ordnet. Ja, jeg har Nutella-glasset med igen, og jeg har mine skud der i nemlig. Men tusind tak, fordi I sidder med den her gang. Håber, at I har nydt det, for jeg kan rigtig godt lide at lave de her nerf review. Det er helt sikkert. Husk at like videoen, del med venner og familie, og så vender I definitivt i hvert fald tilbage til jer. Det er helt sikkert. Hej så længe.